Welcome to den her video. I dag har jeg Karl. Ja. Hej, seriøst. Ja. Hej. I dag vil vi fortælle, hvem vi synes, der skulle vinde til MGP 2019. Ja. Ja. Vi starter med dig. Hvem jeg synes? Ja. Ja. Jeg starter bare så. Jeg synes, min ende burde vinde. Sådan der. Og det gjorde din da? Ja. Så. Og jeg synes også, min ende burde vinde. Og det gjorde de også. Woo! Og jeg græd, når de vandt. Det gjorde jeg også. Det er glædestår. Ja, ja. Det ved vi godt. Ja. Total cool. Jeg skal lige viskeppe noget. Nej, det skal du. Du sagde en sort skærm imens. Vi går lige ud for døren. Ja, vi er tilbage. Undskyld, der lige kom en sort skærm. Nå, du starter ikke igen. Ej, jo, du gør. Nej, du sagde, du starter. Nej. Jo. Okay. Fordi at jeg synes, de er gode til at synge, så skal de selvfølgelig vinde. Og så var det en god scene. Og sådan lidt. Ja. Din tur. Og jeg synes, de skulle vinde. Fordi altså, det var perfekt lavet. Og så med deres håndtegn. Jeg tror nok, det er deres håndtegn. Ja. Det var cool. Og det var virkelig cool. Ja. Det var bare det, han prøvede på at sige. Og så ja. Alt muligt. Hey, skal vi lige høre lidt af sangen? Tag den på min telefon. Så lidt. Og jeg har fået en ny ørering. Ja, han har fået en ørering. Hurra. Nå, lige mig. Sko helt op. Nej til dem, som der har sagt, at nogle andre skulle vinde. Ja. Det skulle de ikke. Og I gør det heller ikke. Det er godt. Så. No. Nå, det var det. Husk at like og kommentere. Og abonner, hvis I ikke har gjort det. Og så lame og dejlige. Ja, lame er sygt dejlige. Vi ses. Lige.